Formelt set er det et open source content management system eller platform, hvilket betyder, at det er et værktøj, som folk kan bruge til at styre deres digitale tilstedeværelse, eller hvad man skal kalde det. Det er jo, i gamle dage var der big websites, og så i dag så er det jo alt lige fra mobilapplikationer til ja, e-handel til alt muligt andet. Hvordan startede det? Startede vel formelt set omkring 2003, hvis man skal rigtig have historien med, så er det sådan direkte ud af gymnasiet, 97, fik job hos et fantastisk firma, der hedder Snabel & Company, sådan en virkelig lille nørdet firma, der lavede administrationssystemer til internettet, hvilket så senere blev content management, men det hed det ikke dengang. Men et helt vildt fedt sted, hvor vi lavede nogle af de første systemer i Danmark. Det blev så senere fjendtligt overtaget, uenighed blandt stifter osv., og så var vi nogle stykker, der hoppede ud og lavede alt muligt andet i en periode. Og jeg havde det sådan på det tidspunkt, at jeg skulle ikke lave content management mere. Det havde jeg lavet rigeligt af. Så lavede jeg alt muligt andet, ville gerne lave spil og sådan noget, og det kunne man ikke tjene penge på. Så jeg lavede sådan webløsninger lidt rundt omkring som freelancer. Og byggede nok i den periode mit eget sådan CMS igen, ligesom alle andre i den periode. Og så i 2002, må det have været, der kom jeg ind over et webprojekt for Årstiden, som dengang brugte sådan et CMS, der var på vej frem, og det synes jeg var enormt spændende at være med til. Og så alligevel så havde jeg sådan, jeg synes, det var meget stort og komplekst. Jeg kan godt lide, når ting sådan er simple. Og det bitchede jeg ligesom over hver dag, jeg kom hjem, og så på et tidspunkt så sagde min kone, at nu tiger stille, eller også så gør noget ved det. Og så gik jeg ind, og så købte jeg domænet Umbraco, fordi jeg altid synes var et godt navn. Og så gik jeg egentlig i gang. Og der på det tidspunkt, så var det mig, det var noget gammel Microsoft-teknologi dengang. Men jeg elskede at lave det. Jeg tjente ikke nogen penge på det. Det var gratis sådan, til dem, der brugte det. Og så sad jeg i den samme periode, sad jeg i et kontorfællesskab i København, der hedder Arena. Hvor der sad en masse spændende mennesker. Og nogle af dem var designer, der for eksempel sagde, der også begyndte at bruge Umbraco og sige, det er federe, hvis tingene holder kant, så ser det lidt bedre ud inde i systemet, og måske skulle kigge på de ikoner der. Og der var nogle udviklere, der var dygtige udviklere end jeg, der også begyndte at bruge det. Og var sådan, hvad, skal vi ikke få det over på en nyere Microsoft-teknologi? Skal vi ikke, vi kunne gøre sådan her, så kørte systemet stærkere. Stille og roligt, så var det bare sådan, at det var sjovt at være flere om det. Og så samtidig så kom hele den her open source bølge væltende. Dengang i Microsoft-verden, så var open source ikke noget godt. Faktisk Microsoft kaldte det cancer. Bogstaveligt talt, det var jo ligesom man ude at sige. Men ikke desto mindre, så synes jeg bare, at det gav mening. Altså, jeg tjente jo ikke penge på produkter alligevel. Det var sjovt at være flere om det. Og så var der ikke en dybere plan end en eller anden fredagsbar, hvor jeg havde fået nok at drikke, så tænkte jeg, fuck it, så laver vi det open source. Og så bloggede jeg, at nu blev Umbraco open source. Og så i oktober 2014 kom sådan den første open source version af Umbraco i beta, og den endelige version af Umbraco 2.0, som ligesom var den første rigtige open source version. Den kom så 16. februar 2005. Ja, så vi har lige haft 10 års fødselsdag. Så det var sådan en måde, det startede på, og det var jo bare, man tjener jo ikke penge på noget, der er open source. Vi lavede alt sammen webløsninger, os der var involveret i det i starten. Vi havde masser af drømme om, hvordan kunne vi lave det her fuld tid, og skulle vi stifte et bureau sammen, og det kunne vi jo ikke finde ud af. Vi var tre helt vildt forskellige folk, os der ligesom var mest involveret. Men jeg kunne ligesom ikke rigtig lade være med at blive ved med at gøre det. Jeg havde ingen idé om, hvordan jeg skulle tjene penge på det. Eller det havde jeg. Jeg havde sådan en idé om, at jeg kunne godt lide sådan en idé om, at det var sådan en mere retfærdig prissætning, fordi det blev brugt til mange forskellige ting. Og så havde jeg sådan, når jeg snakkede med brugere, så hvis man afleverer 3% af projektsummen, sådan, så er det licensafgift. Og jeg synes, det var en vildt god idé. Det var ingen, der gjorde. Men jeg finansierede det ved at lave løsninger, og jeg var skrubhammerne umulig konsulent, fordi det var ligesom produktet, jeg havde energi på, og jeg synes, det var spændende.
Så på et tidspunkt sagde jeg, at nu skal jeg ikke være konsulent mere. Men jeg skulle stadig have en eller anden måde at finansiere det på, så lavede en klippekortsordning, hvilket jo dybest set bare også er et andet ord for at være konsulent. Men det føltes som om, man solgte et produkt. Men det ved jo så selv i haserne, når man så havde solgt produkter, så kom folk og ville godt bruge de timer, man havde solgt. Så der var nogle sådan lidt hårde år, hvor det var sådan fornemmelsen af, en gang imellem kunne jeg få lov til at lave noget af det, der var rigtig sjovt. Men jeg skulle hele tiden lede efter et sted at få pengene fra. Og havde også på det tidspunkt jo så også stiftet familie og havde drømme om et hus og alt de andre ting, som man nu engang har. Så man kunne ikke bare være fuldstændig ligeglad og lave det på en SU og en eller anden dum kassekredit. Og samtidig så havde det bare sådan, der skal ikke rejses penge eller et eller andet. Det føltes forkert, fordi en del af styrken var netop, at noget af det, der fungerede i projektet, noget af det, der var rigtig sjovt, det var netop, at det var sådan åbent, ikke for kontrolleret. At der var et niveau af kaos, som hjalp til at skabe nye idéer. Og så kan man sige, jamen selvom der ikke var penge i det som sådan, så byggede tingene stille og roligt op. I de tidlige år, der var det faktisk ret svært at sælge til bureauer, fordi der var bare, altså 2006-2007, jeg ved ikke, om du kunne huske, det var bare, bureauerne havde bare sindssygt travlt. Og vi synes ellers, vi havde verdens bedste produkt. Det kom med, det brugte Microsoft-teknologi, det var open source, det var nemmere at bruge for redaktørerne, det var nemmere at implementere. Men folk var bare sådan, jamen vi har travlt, og der er ikke nogen, vi har ikke nogen problemer i, at vi skal betale 100.000 kroner for licenser, fordi det betaler kunderne gladeligt, og vi får 30% tilbage. Og vi prøvede jo at sige, jamen prøv at høre her, hvis et produkt koster en kvart million, så er det jo timer, I kunne sælge i stedet for. I skal leve af at sælge timer, så kan det godt være, at I får 70.000 i kommission, men I kunne få alle 250.000. Men så kom krisen heldigvis, og så var Umbraco bare super recessionskompatibel, fordi alle de her firmaer, jamen budgetterne blev mindre. Der blev også tid til at lære ny teknologi, og så stille og roligt, så begyndte bureauerne at tage det her ind. Og kunne godt se en fornuft i det. Og i et par år var vi sådan lidt et light-produkt til nogle af de andre systemer, de brugte. Og stille og roligt, så fandt de bare ud af, jamen det her, det kan meget det samme. I nogle tilfælde gør det endda nemmere, eller udviklerne er gladere for at bruge det, eller der var også begyndt sammen parallelt med alt det her, hvor der begyndte at komme et kæmpe community omkring det. Det var jo, i 2005 havde du jo ikke Facebook og Twitter og alt sådan noget, så communityet dengang i starten var sådan en Yahoo mailingliste. Super old school. Det er simpelthen, at man tog sin mail, klient og skrev en mail til en adresse, og så blev den sendt ud til alle, og så kunne man svare på den mail, og så fik alle den mail. Meget håbløst i virkeligheden. Men det var så hverken værre eller bedre, end at stille og roligt, så folk fra hele verden begyndte ligesom at snakke om det her produkt og hjælpe hinanden. Ja, og det var noget af det, som virkelig blev bygget op fra starten. Det var det her med, at der var på et tidspunkt en englænder, der coinede, at vi var the friendly CMS, som egentlig har holdt ved siden. Som at der er sådan en, der er bare sådan en ånd omkring, at man hjælper hinanden, og selvom man er konkurrenter, udvikler imellem, så hjælper man hinanden alligevel på forummet og så videre. Og så det var krisen, og så egentlig det her med, at bureauerne begyndte at tage det ind, der gav det fart på? Ja, og så kan du sige, hvis man er meget nøgtern, så det produkt, vi havde i 2005, det var ikke ret godt som produkt. Det var et fint, hvis du kendte det og havde været med til at lave det. Men en stor forskel på, for eksempel hvis du er konsulent og laver noget for en enkelt kunde, hvor du ligesom kontrollerer det, og så til at tage det, og så rent faktisk lave et produkt, som folk bare kan pille ned og gå i gang med at bruge, uden at få for meget vejledning undervejs. Det er et kæmpe spring. Så jeg tror det egentlig, altså, selvom det var dybt frustrerende, så var det meget heldigt, fordi de 2-3 år, der modnede produktet enormt. For eksempel så havde vi et andet sådan måde at måle Umbracos trods alt succes, selvom den ikke var økonomisk i, det var, at vi havde den her mailingliste, og så begyndte vi at tænke, det kunne være sjovt at mødes i virkeligheden. En ting er at snakke sammen over mail, men hey, det kunne være sjovt at mødes. Og så,
så endnu en gang havde vi haft en fredagsbar, og så havde vi måske fået lidt for meget drik, og så tænkte vi, det kunne være super sjovt at lave en konference. Lad os lave en konference. Så vi bloggede, at vi lavede den her konference. De her 2 dage. Smid en kommentar, hvis du kunne tænke dig at komme. Og heldigvis vidste vi ikke, hvad det kostede at lave konference. Men der var, jeg tror, der var 23, var vi til den første. Så der var 20 stykker, der signede op. Og 14 dage før anede vi ikke, hvor vi skulle være. Og folk begyndte at spørge, hvor skal vi komme? Og folk kom fra Holland og Sverige og England. Og så heldigvis til sidst fandt vi et sted. Og så var det bare super sjovt. Men faktisk så en stor del af den konference brugte vi på overhovedet at hjælpe folk med at indstille Leon Bravo. Det var simpelthen så svært at komme i gang. Så man kan sige, at de år, der lærte vi rigtig, rigtig meget. Og det er måske... Det er måske et af de steder, hvor det... Det har ikke været bevidst, men det har været meget heldigt for Umbrago, at vi har aldrig haft sådan en vanvittig vækstplan. Vi har aldrig taget penge ind, og på den måde så kan man sige, at vi stille og roligt har blevet modne. Vi snakker om, at høje træer har dybe rødder. Sådan er det i naturen. Ikke? Du er ikke et højt træ uden et rodnet, så vælter lortet ved den første blæst. Og der kan du også sige, at med Umbrago, der har vi bare et enormt solidt fundament, som så også redder os senere hen, hvor vi kommer i problemer. Men generelt kan man sige, især i de her år, i nogle iværksætterkulturer, der har jeg det sådan nogenlunde, jeg synes, det er meget fascinerende, at hvis man spørger folk, spiser du økologisk, så siger folk, ja, fordi sådan og sådan, og du ved, ting skal have tid til at udvikle, og det skal være sundt og bæredygtigt osv. En måde, de bygger deres virksomheder på, det er nærmest før de har lavet produkt, prøver de at rejse penge. Og rejser du først penge, så skal det gå stærkt. Det er jo klart, det er fair nok, det er præmissen. Men så kan du godt risikere, at du bare bygger noget, som du ikke når at forstå i hele den periode, fordi det simpelthen bare skal gå så stærkt. På samme måde som det er ubehageligt at se en mark blive sprøjtet til døde. Ikke? Så det er en lang forklaring, men på en eller anden måde, så tror jeg, det har været heldigt, hvis man skal sige noget. Ja. Hvad så, da I ligesom kom forbi de der ting og oplevede den første vækst? Hvad med jer som virksomhed og organisation? Så havde vi de første år, og så på et tidspunkt, så kunne man ligesom mærke, at det kunne godt blive til noget. Og så var der også et andet tidspunkt, hvor jeg bare var sådan, jeg er simpelthen så træt af at lave konsulentarbejde. Nok ikke lige så træt som kunderne, men jeg var virkelig træt af det. Og så begyndte folk også sådan at spørge, hvordan kan man bedre lære Umbrago at kende? Og så i den der søgen efter en eller anden måde at tjene penge på, så begyndte jeg at lave kurser. Og det var stadig dybest set kun mig, der arbejdede ligesom fuld tid på det. Og så var der bare en fantastisk fyr i det her community, der stille og roligt begyndte at boble op. Per Plov, Krogslund, som så var den første, jeg ansatte, og som i dag er partner. Han var ligesom med. Og det var helt vildt fedt. Du ved, fra at have lavet konsulentarbejde, så lige pludselig, så kunne vi sidde og lave en brag fuld tid. Og når pengekassen var ved at være tom, så satte vi et kursus op. Så kørte vi det kursus i 4 dage, og så havde vi til 2 måneder igen. Og det kørte ligesom i en periode, som en måde at drive det på. Og vi sad så ikke sammen. Per han boede i Aalborg, jeg boede på det tidspunkt i Nyborg. Var flyttet fra København. Apropos sådan en iværksætterting, det var faktisk sådan en... Der er mange iværksætter, der begynder sådan, at jeg er kompromisløs. Der er ikke, det er tåbeligt. Du er nødt til at lave nogle kompromis, og det skal bare være de rigtige. Og jeg havde jo... Jeg ville gerne lave open source. Jeg ville også godt have en have. Jeg var i København, og var blevet gift med en fynbo, og hun ville egentlig gerne hjem. Jeg tænkte, Fyn er et hul i jorden. Men huspriserne, de var sådan, jamen der kunne vi faktisk få en have, og jeg kunne lave open source. Så det var faktisk grund til, at jeg havnede der. Men vi sad så ikke sammen, Per og jeg. Men... Alligevel, så fungerede det jo fint. Det var forholdsvis nemt at lave sådan en remote virksomhed. Og så stille og roligt, så kom der så en til på. En anden fyr fra community, der hedder Tim, som sad i Belgien, så hyrede vi ham. Og så stille og roligt, så begyndte møllen at køre. Kurserne gik rigtig godt, så begyndte amerikanske virksomheder at ringe og sige, vi har en open source politik, der siger, at vi ikke må bruge open source. Så det er ærgerligt. Så kan I jo ikke bruge en brag. Jamen det vil vi gerne. Jamen, det er jo open source. Jamen, kan I ikke købe en licens? Nej, det kan man ikke rigtigt. Kan I ikke så sende os en faktura og sige, for os er Umbrago ikke open source?
og så kan vi få lov til at bruge den. Fattede overhovedet ikke, hvad de... Altså, det tog virkelig lang tid at forstå. Det er selvfølgelig sådan lidt karikeret, men det var dybest set det, der skete. Så der kom sådan en udgave af Umbraco, som selvfølgelig stadig var open source, men som så også var supporteret. Som de her, som så også begyndte at give noget, nogle penge. Og vi begyndte så at finde ud af, jamen, hvordan kunne vi i takt med antallet af Umbraco-installationer steg, for lige pludselig så gik det altså enormt stærkt. Ikke? Så var det sådan, jamen, så prøvede vi at lede efter et produkt, hvor når folk installerer Umbraco, kan vi så lave et eller andet, der ligesom hænger sammen med den vækst. Og så lavede vi sådan en online tv-station, som hedder Umbraco TV, hvor meget af det undervisningsmateriale, vi egentlig havde, det lagde vi online. Så folk, der ikke kunne komme til Danmark og lave på kursus, de kunne ligesom bruge det. Og så begyndte der at være det der fornemmelse af, jamen nu har vi rent faktisk en virksomhed. Vi sidder godt nok ikke sammen. Så hyrede vi nogle flere fra communityet. Og der er vi så henne i sådan noget 2008-9 stykker, hvor det var ligesom, der begyndte det at være sådan ret stabilt. Umbraco-produktet blev bedre og bedre. Vi kunne virkelig arbejde fuld tid, en lille håndfuld mennesker på det. Vi skulle ikke længere, og det var stadig ikke sådan, så vi havde penge til særlig langt frem, fordi lige snart der var råd, så ansatte vi en ny. Men det var stadig fornemmelsen af, at du ved, man skulle ikke være nervøs. Der skulle nok komme noget. Og så alligevel er det sådan sjovt, fordi så dybest set burde man være tilfreds. Ikke? Så vi har den der gode, stabile periode. Og så samtidig så skete der et skift i de år omkring 2010, hvor i de 5 år, Umbraco havde eksisteret, der skulle folk, der brugte Umbraco, de skulle ligesom argumentere for at få lov til at bruge det. I bureauer skulle ligesom gå til deres chef og sige, jeg ved godt, at vi er partner med de her, men jeg vil virkelig gerne bruge det her. Det er så meget nemmere at bruge. Og på samme måde, så kunne det være i store organisationer, hvor de havde et eller andet stort enterprise CMS, men webredaktørerne, det kan være, de havde deres eget lille firma ved siden af, eller i sportsklubben, brugte de så Umbraco. Og de var bare ligesom, kan vi ikke bruge det her i stedet for? Og så skete der så det skift, at man kan sige, det betød, at dem, der arbejdede med Umbraco, var enormt passionerede omkring det. Altså virkelig bare, de elskede det. Og så skete der lige pludselig det, at så begyndte Umbraco at være sådan noget, folk kendte og havde hørt om. Og så begyndte chefer lige pludselig at sige til deres ansatte, nu skal I bruge Umbraco. Eller sige det til webredaktører ude i virksomheden, der var vant til at bruge noget helt andet, nu skal I bruge det her. Og så kommer der jo et lidt andet kritisk lys på ens produkt, som selvfølgelig godt nok er sundt, men med alle de kvaliteter, Umbraco havde, så havde jeg skrevet rigtig meget af den oprindelige kode, og jeg er absolut selvlært udvikler. Jeg er ikke datalog, dybest set interesseret. Værdien af kode mig ikke, men jeg elsker, når noget virker. Jeg elsker at få ting til at virke. Jeg elsker at bygge noget, der gør folk dygtige. Og så begyndte folk ligesom at kritisere sig kvaliteten af Umbraco. Og det her, det er også noget lort. Og hvorfor fanden virker det sådan? Og så samtidig kunne vi se, at der er nok noget om snakken. Og herregud, der er penge på kontoen. Måske skulle vi ansætte nogle flere, så skulle vi lave en helt ny version af Umbraco. Også selvom det står ligesom i side 1 i lærebogen, det må man ikke. Ikke? Iterer hele tiden. Vi var sådan, på det tidspunkt kunne vi gå på vandet. Ikke? Altså, der var folk sagde, det der open source, det bliver aldrig til noget. Puh, så lige pludselig, så var vi måske et af de mest brugte produkter i Europa. Helt klart det mest brugte produkt i Danmark. Vores konference var steget fra 23 til lige pludselig et par hundrede stykker, der fløj til Danmark. Så vi var sådan, fuck it, vi laver bare en ny version af Umbraco. Og så fandt vi de dygtigste folk, vi kunne, og ligesom sagde, briefet er, I skal lave Umbraco, det skal bare være datalogisk smukt, og de kom også med nogle idéer omkring, så kunne man jo alt muligt. Altså, skide god idé. Giv den gas. Og så kan man sige, parallelt med det, så vækstede virksomheden jo også, og det betød, at lige pludselig, så Per og jeg, vi sad jo ikke med hænderne begravet i det nye projekt, altså den her omskrivning af Umbraco. Det kørte ligesom sit eget løb, og de gjorde det så godt, de overhovedet kunne. Og der kom også en version, efter 1,5 år, så kom der så den her mytiske version af Umbraco, version 5, som kunne det hele. Den var vanvittigt hurtig, og den lignede Umbraco, og den var datalogisk smuk, og jeg ved ikke hvad. Men det var bare ikke Umbraco. For at mestre den,
for at kunne implementere den. Jamen, så det var meget mere en Formel 1-racer, hvor du kunne sige, jamen Umbraco, men det er god vilje, så var det en god, solid Volkswagen. Måske lige lidt mere en koreansk bil på det tidspunkt. Men den her nye version, det var sådan en Formel 1-racer, du skulle virkelig vide rigtig meget, fordi den var fuldstændig intolerant, hvis du lavede den mindste fejl. Eller hvis du ikke var datalog og nøjagtig vidste, hvordan du skulle bygge ting. Og så, altså, samtidig så var den også totalt overengineeret. Men der var den her kæmpe hype i communityet omkring, nu kom 5'eren, og da vi releasede den, så fik den 5 stjerner med det samme, og vi tænkte, yes, vi har ramt noget, og vi havde bare kurser lined op. Altså, vi havde bare så mange folk, der ville på kursus i den her version. Det var helt fantastisk. Indtil vi så stille og roligt efter, jamen allerede efter nogle uger, begynder kommentarerne at komme, det kører langsomt, og jeg kan ikke helt forstå, hvordan jeg plejer at kunne gøre sådan her, og det kan jeg ikke. Og alle de udvidelser, der var bygget til Umbraco, virkede jo ikke med den. Og der missede vi fuldstændig det, vi dybest set havde bygget, eller formålet med Umbraco, kan man sige. Det var bare et værktøj til folk, der elskede at lave løsninger, eller folk, der elskede at publicere på nettet. De havde Umbraco som sådan en god ven, fordi de kunne forstå den. Den var ikke arrogant, og den var dejligt nem at bruge. Og så kom vi bare med det her monster, som lige pludselig bare rev tæppet væk under dem. Alt det, de plejede at kunne, kunne de ikke. Og det var så, at vi prøvede at fikse det, og det kunne vi bare ikke. Så det gik hverken værre eller bedre, end vi bare endte med at hive den af markedet efter 4 måneder. Og det var den rigtige beslutning. Det var fandme også en hård beslutning. Vi havde legnet i juni 2012, havde vi så vores konference, skulle vores udviklerkonference køre. Der var 370 tilmeldt til den. Hele temaet var version 5, fordi version 5 var så kommet i vinteren før. Og der var ligesom den her idé om, jamen på konferencen så kommer versionen Umbraco 5.1 eller et eller andet, der løser det hele. Det var ligesom den idé, der var bygget op i communityet. Og imens så sad vi jo bare i kulisserne, og vi prøvede også ligesom at sige til folk, vi har altid været meget transparente i Bixen, ligesom at sige, det er ikke så godt det her. Så var det hverken værre eller bedre. Lige inden konferencen, der inviterer vi altid de mest aktive i communityet i sådan en forlænget weekend i sommerhus. Det kan lyde som en straf, men det er ret hyggeligt. Og der diskuterer vi ligesom projektet, og hvor vi er henne, og hvor skal vi hen. Og også for at sikre, at vi cirka en tredjedel fra firmaet, og så en tredjedel meget tekniske folk fra communityet, og en tredjedel knap så tekniske folk fra communityet. Så du får det der ærlige indspark. Det er sådan meget uformel snak. Og der havde vi bare det at sige, hvordan skal vi fikse den her femmer? Og der var det ligesom bare, at folk havde ingen idéer. Og det var sådan, jamen, hvem har lyst til at arbejde på femmeren? Det var der ingen, der havde. Det var det her monster. Så samtidig så var folk bare sådan, jamen, der er masser i den gamle version, der egentlig var okay. Altså, den kørte jo super hurtigt, den var nem at bruge. Koden var måske ikke det smukkeste, verden havde set, men det virkede. Og mange af de ting, vi ville med femmeren, det var i virkeligheden ret hurtigt, at vi kunne gøre det på den gamle version. Så det blev ligesom konsensus, så spurgte jeg sådan, hvad hvis vi trækker den af markedet? Og så var folk sådan, det kan man jo ikke. Og så siger jeg, hvad hvis vi gør det? Og det kunne være fedt. Så kunne vi jo lynhurtigt fikse altså det gamle. Vi kunne give folk det, de gerne ville have, meget hurtigere, end vi kunne fikse noget af det, der var. Og det var så konklusionen. Så vi prøvede at ringe rundt de der par dage inden konferencen til alle mulige af vores partnere og ligesom præsentere ideen. Og konsensus der var også, jamen, det skulle nok det ene ud til. Det bliver noget værd noget, men det er nok det, vi nødte. Så vi trak den af markedet, og det gav frygteligt på styr, selvfølgelig. Ikke mindst, fordi jeg var simpelthen så fokuseret på, at de 370, der kom til konferencen, de ligesom fik en god besked. Vi havde ikke nogen presmeddelelse eller noget som helst gjort klar. Det var bare sådan, sørg for, at de mennesker, der kommer, og som er vores vigtigste folk, at de virkelig forstår, hvad er det, vi gør, hvorfor gør vi det, og hvorfor er det en rigtig beslutning. Og så er det selvfølgelig ikke værre, end at under den keynote, så er der bare nogen, der begynder at tweete. Så jeg kan huske, at da den keynote ligesom var overstået, og bare sådan, puha, jeg tror, vi fik budskabet leveret i hvert fald, ikke? Så var der bare en, der sagde, prøv lige at komme med herud bagved. Og så sad der bare 3 fra teamet, helt hvide i ansigterne, og bare kiggede på sådan en Twitter-strøm, hvor der bare var 1.500, 2.000 super brede tweets fra folk, der jo ikke var i lokalet, ikke hørte grunden og bare var sådan,
Umbraco har trukket det her marked, og jeg har lige været på kursus her. Og så alle dem, som jo ikke kunne lide os, de begyndte også at tænke, yes! Det var noget, vi overhovedet ikke var vant til. Så det er ligesom en anden, hvis man skal sige en lektie, så kan man sige, jamen det var, fejlen var jo ikke, at vi trak femmeren af markedet. Fejlen var, at vi nogensinde lavede den. Og fejlen var, at man som man kan sige, som stifter af noget, så skal du sørge for at hyre nogen, der er dygtigere end dig. Og det er jo ligesom det første, man lærer. Men samtidig så skal man jo ikke glemme midt i den proces, hvor man bare tænker, at man er omgivet af virkelig, virkelig gode folk. At det er muligvis er dig, der har visionen, eller dig, der har hjertet. Hvad er det her projekt skal kunne? Og derfor så selvfølgelig være ind over de projekter. Og hvis man ser tilbage, så fortryder jeg da, at jeg ikke fik fat i nogen, der kunne styre al den administration, jeg ikke kunne lide at lave. Og som tog rigtig meget af min tid, så jeg kunne være med i det projekt. Men når det så er sagt, så gjorde vi jo bare alt det, man ikke måtte. Vi var ærlige, fuldstændig ærlige omkring, hvad det var. Hvad der var gået galt, hvad der var vores planer. Og når du så står tilbage, det kan godt være, at du skal arbejde med dit ego for at kunne gøre det, men når du står tilbage, så er du ret usårlig, fordi du har jo ligesom lagt kortene på bordet. Folk kan svine dig til, og så er det jo bare at sige, ja, men vi har jo ikke gjort, det er jo ikke kalkuleret. Og derfra så knoklede vi bare i 9 måneder for at rette de ting. Og rigtig, rigtig hurtigt, allerede under konferencen, kom vi med de første ting, der ligesom gjorde noget. Men det tog 9 måneder ligesom at komme over det, og for første gang nogensinde, så fik vi sådan et dyk i antallet af installationer. Måske var det også meget heldigt, at der ikke var nogen talfolk involveret, fordi lige så opsatte vi alle sammen var på så at vende den her udvikling, lige så lidt kiggede vi så på administrationen, og vi var nok i den grad ved at gå på røven i de måneder. Også fordi, du ved, folk ville jo ikke på kursus i en version, der var trukket af markedet, folk ville heller ikke lære en version, de allerede havde lært. Og folk ville jo også godt have penge tilbage for det kursus, de havde været på. Så lige pludselig så stod vi jo bare med en bundsmadret økonomi og et team, som var ikke brændt ud, men som var virkelig, vi var alle sammen virkelig, virkelig presset. Men vi havde ligesom den her, vi skulle bare vise, at det kan vi selvfølgelig fikse. Ikke? Og så var det bare sådan en bræt opvågen til, at det hele havde været en stor fest. Og lige pludselig så sige velkommen til den virkelige verden. Vi havde heller aldrig tænkt over, at vi havde konkurrenter. Vi har aldrig fokuseret på markedet som sådan. Vi har bare prøvet at lave vores ting. Men lige pludselig oplevede vi jo folk, der antog os for at være konkurrenter, og ligesom begyndte at blogge om, hvor useriøse vi var. Og det var sådan, hold da kæft, hvorfor fanden gør folk det? Men vi kom ud på den anden side, kan man sige. Og derfra, så er det jo gået godt efterfølgende. Og om ikke andet, så fik vi ligesom, fandt vi ud af, hvad vores DNA på den hårde måde. Så I kom ud med en ny version? Vi kom ud med... Ja, ja, præcis. Og vi blev meget opmærksom på, at i de tidlige dage af Umbraco, der var jo ikke nogen, der var det community, vi sparede med. Det var også der folk, der ligesom arbejdede med bidrog til projektet, de var. Og så når du lige pludselig vokser som virksomhed, også selvom du ikke er 100 mand, bare det at være 8-10 mand, så begynder du bare at snakke intern. Og så glemte vi lidt, at der var en verden udenfor. Og det vil sige, når vi havde siddet 3-4 stykker og snakket om, skal vi ikke bygge den her feature, skal den ikke virke sådan og sådan, så har man jo diskuteret det. Ligesom man plejede at gøre i det offentlige rum. Men lige pludselig så vidste communityet jo rent faktisk ikke, hvad var vores konkrete planer. Så en del af det, der også kom ud af det, var det her med hele tiden at sørge for, kommunikere, hvad det er, vi laver, hvor vi er på vej hen, hvad tror vi, der er vigtigt. Det har vi virkelig lært noget af i den periode. Hvordan ser Umbraco ud i dag? Jamen i dag, så er vi jo så gået fra at være det her remote firma, der sidder alle mulige steder rundt i verden, til, det gør vi stadig, men vi har så også bygget et kontor op i Odense. Det er her, vi sidder nu, hvor vi flytter ind 1. oktober. Hvor vi så startede med at være 4 i Danmark, og i dag er vi 12. Og det tror jeg ikke stopper foreløbig. Der er ligesom kommet styr på tingene. Vi har også fået nogle bestyrelsesmedlemmer, vi kan læne os op af og spørge til råd. Så det er en rigtig, rigtig god idé.
Og så, jamen, så har vi så også, vi tror, vi ligesom har fundet produktet, der kan tage os videre, hvor vi stadig har Umbrella som open source version, og så kan vi bygge et lag rundt om, som sådan en SaaS-udgave, ligesom man kender fra Gmail eller fra andre ting, hvor man ikke længere installerer det, men hvor man ligesom bare kan få det driftet. Og det håber vi at lancere her til efteråret. Det har vi arbejdet på et par år. Og har 500-600 beta-projekter på det, der betaler også nogle helt vanvittigt store kunder på det. Så fremtiden ser rigtig, rigtig lys ud, og det er ligesom, jeg tror også, noget af det, der er vigtigst i hele den periode, hvor man så vokser, så er det også at netop prøve at finde ud af, hvad er det, man er god til, hvad er det, man kan lide. Fordi lige pludselig bliver det også bare en organisme. Og der var det, Per og jeg, vi diskuterede for det må være små 2 år siden, hvad vi ligesom skulle gøre, fordi enten så skulle vi så netop få virksomheden til at vokse, fordi det var der brug for. Det er et stort projekt, og flere 100.000 kørende løsninger, og 1.000 nye installationer om dagen. Og samtidig, når man så lige pludselig får noget volumen, så begynder man at blive interessant for andre. Der var folk, der begyndte at ville flirte for at købe eller investere i virksomheden. Og der sad vi ligesom og så hinanden i øjnene og sagde, skal vi så gøre det her? Skal vi gøre det her til den rigtige, sunde, seriøse virksomhed? Få bestyrelsen, så ekspandere på den måde, så det ikke bare er en håndfuld eller to. Der er også udviklere, der hygger os. Og der skulle vi så ind og finde ud af, hvad vil vi det, og hvordan kan vi så finde passion i det? Og der var konklusionen bare, at vi er så hammerne sultne. Der er så meget, vi gerne vil stadig. Men jeg tror, det er meget sundt, sådan en gang imellem lige at stoppe op og sige, hvad er meningen med galskaben? Fordi lige pludselig, når det går godt, så begynder det også bare at være en maskine, hvor man så også bare bruger mange kræfter på overhovedet at følge med. Så I har løst den der med ikke at skulle holde kurser hver gang for at få smør på brød til næste måned? Ja, den er løst, men det er jo stadig, altså det er jo stadig en tredjedel af vores indtægtskilde, så en stor del af det er så franchised i alle mulige markeder. Nu kører der jo kurser over hele verden. Men ja, nogenlunde, men forhåbentlig, altså vi kan jo stadig ikke holde op med at holde kurser i dag. Det er stadig sjovt at gøre heldigvis, men forhåbentlig, hvis vi snakker sammen om et års tid eller to eller sådan noget, så er det så servicen eller den Umbrella service som driver den største del af indtægterne. Ja. Hvis jeg ligesom skulle sige, hvad vi har lært på rejsen, så tror jeg først og fremmest, så handler det om, at selvfølgelig skal du være iværksætter, hvis du ikke kan lade være. Det skal helt klart være drivkraft, fordi det er fucked up rejse, men den er også fantastisk. Og så tror jeg virkelig, det er, at man tidligt gør sig klart, hvad er det for en type virksomhed, man kunne tænke sig at lave. Jeg er simpelthen så glad for, at vi ikke har taget penge udefra. Alle dem, du kan sammenligne os med, de har rejst mellem 80 og 560 millioner kroner i venturekapital. Og de lider alle sammen på forskellige måder. Nogle af dem har brændt pengene af. Nogle af dem har mistet deres open source community på rejsen. Og andre har stadig ikke fundet en model for, hvordan de skal tjene penge. Jeg siger ikke, at man ikke skal rejse penge, hvis det er det rigtige, men jeg, hvis jeg skulle give en iværksætter et råd, så er det sørg for, at du har et lille team. Hvis ikke du selv kan bygge det, så sørg for, at du har et lille team, der kan bygge det, og sørg for at lære produkter at kende, før du bliver besat af en eller anden vækstplan. Fordi jeg synes, der er meget den her tendens til, at ting skal vokse eller vækste, uden at man ligesom spørger sig selv, hvorfor. Og ironien er jo så, at Umbrella vokser 10-20 gange så hurtigt, som nogle af de ting, vi bliver sammenlignet med, uden at det nogensinde har været plan. Vi har aldrig lavet en forretningsplan. Og så er det allersidste råd, det er at sørge for at få pokker, det er det helt banale råd, have styr på økonomien, sørge for at få en bogholder, alt det der, hvor man tænker, der skal jeg spare, det skal jeg ikke. Det, jo længere man venter, jo mere bider det sig selv i halen, og du får aldrig tid til det. Og det er bare, det er simpelthen så befriende, når du har det der, når tingene er på plads, og man ligesom har visheden, så kan man operere ud fra det.
Så vi blev jo høvlet ned af diverse eksperter, Martin Thorborg og alle mulige andre såkaldte eksperter, og vi var nogle dalle amatører. Kommer på forsiden af Ekstrabladet og Ekstrabladet.dk, og dagen efter på Børsen og dagen efter igen på BT. Vi så os selv på tv. Altså første gang, at vi ligesom sagde, nu bruger vi 1 million på markedsføring, og det var en kæmpe beslutning for os, at sige, nu satser vi virkelig. Og det kunne vi jo ikke finde ud af. Vi var 3 helt vildt forskellige folk også, der ligesom var mest involveret. Og det var ekstremt frustrerende på det tidspunkt, fordi at det var hele fundamentet for forretningen. Og så til at lave over 25 millioner i overskud. Altså, alene den der følelse med, at alt hvad du rører ved i den periode, det bliver sådan lidt til guld. Det var sådan en fornemmelse, vi havde, ikke? Alt kunne lade sig gøre. Det, hvis man har noget, og man har et godt koncept, og man ved, man kan stole på det, og man har lavet en model, der siger, at vi kan godt køre forretningen organisk, men hvis vi får penge ind udefra, så kan vi accelerere væksten. Og den weekend, der kunne vi erobre hele verden. Altså, vi var sikre på, at vi havde den bedste idé i hele verden. Det var helt lige til, og vi skulle egentlig bare ud og vise den til butikkerne, så var de klar. Og vi havde næsten allerede købt den der Lamborghini. Og jeg havde det sådan på det tidspunkt, at jeg skulle ikke lave content management mere. Det havde jeg lavet rigeligt af. Til at lige pludselig skulle ind i butikker, og de så bare smed mig ud af butikkerne igen. Og på ingen måde gad at lytte på os.